Hej, mit navn er Michael Risser, og jeg har Carlsberg Risser. Der er god grund til at smile. I den her video, der skal vi se lidt mere på vores Volkswagen Golf GTI Performance fra december 2018. Virkelig, virkelig en fed vogn. Følg med her. Der er tale om Volkswagen Golf GTI Performance fra december 2018. Kører knap 16.000 km. Prøv at høre, her kan man snakke om en bil, der giver køreglæde. 245 heste. 370 Nm, 0-100 på 6,2 sekunder, og så kan man stadigvæk bruge den som en ganske almindelig bil, og den kan faktisk også gå langt literen. Det er ikke ret lang tid siden, vi afleverede en på Sjælland, der kørte vi 13,2 på sådan en tur. Den her, den er spækket med ekstraudstyr. Den første ejer, han har faktisk brugt en del penge på ekstraudstyr, så vi lige kan regne os frem til, så er den kostet 633.000 af ny, den her. Den har de store LED-lys. I kan altid lige se på, at den har lys i de begge buer her. Den har 19 tommer brasierfælge. Den har også 18 tommer Salvador fælge med vinterdæk. Også en rigtig flot fælge faktisk, en original. De røde GT Calibre kan I altid lige kende der. Og den røde streg har vi også i grillen, ligesom vi havde tilbage i 76, da Golfetteren den kom. Mega fedt. Så har den jo min yndlingsting. Panorama. Mega fedt. Nøglefri døre. Blindspot. Det er altid der, I lige kan se, om den har det. De nøglefri døre, det er også faktisk ikke særligt. Men det kan I altid kende på den her streg der. Den har mørktone ruder bag. Parkeringssensor for bag. De dobbelte afgang, som man skal have. Fint størrelse bagagerum. Lad os rende ind i varmen. Sådan der. Aktiv infodisplay. Nu skriver den lige motorlampen lyser, det er fordi den bare til tænding, den ikke er i gang. Elfoldbar sidespejl. Det kan jeg altid kende lige der. Fartpilot er adaptiv. Discover Media anlæg. Vi kan lige sætte kortet herover i, hvis vi gerne vil det. Jeg synes det er fedt, at det sidder oppe i den anden. Så er der en motorkabinevarmer, eller som VW kalder det, parkeringsvarmer med timer og fjernbetjening. Den sidder der. Det kan jeg altid kende på, det er den der. Så ved jeg ikke, om vi kan bruge den her Moke-knap nu, men lad os prøve at se. Jo. Køreprofil vælger. Vi kan også gå ind og lege. Styretøj, drivlinje. Altså, det er bare en skæg bil sådan en her. Nøglefri start også, hvis vi kan få det filmet. Virkelig, virkelig en fed vogn den her. Det klassiske interiør, der er tro mod originalen. Clark kalder de det, med de røde streger af det. Selvfølgelig sædevarme osv. Lad os lige prøve at gå ind og se her. Det er også altid lidt spændende at se med assister. Det skal vi den anden vej, kan jeg lige se. Dem har vi der. OK. Og så tager vi lige pil op. Så kan I også se her, den er spækket med udstyr herinde i også. Også den nemmeste måde lige at se på, hvordan er egentlig den her bil, den er sat sammen for ny er. Kunne det her være noget for dig? Så er tøv, ikke? Tag fat i os. Vi er fanget på 54, 55, 56, 57. Og det er 54, 55, 56, 57. Og det er altså en super fin GTI, vi har fået fat i her. Vi glæder os til at høre fra dig. Tak fordi du kiggede med. Hej.